Så. Put pengene i dåsen, står der. Put pengene i dåsen. Godt. Måske er den gået i stykker? Nej, den skal da, bare lige, skal du se her. Ja, man skal lige vende sig til livet på en ø. Køb en endagsbillet til Als fra kun 330 kroner. Se mere på færgen.dk.